I har lige modtaget et momsudbetalingsbilag, og et af de svar, vi oftest får, er, hvorfor i alverden sender jeg mig en regning? Og det vil jeg gennemgå i den her video. Først og fremmest, så er det ikke en regning. Liquido sender dig aldrig en faktura for at oprette en kassesag. Med mindre at du selv har bedt om at tage sagen i fogedretten, hvor du eksplicit har godkendt at modtage en faktura på den opstart. Liquido er no cure, no pay, og det eneste du betaler, det er de gebyrer, vi pålægger sagen, som debitor betaler, samt eventuelt lidt af hovedstolen, alt efter det abonnement. Men så er spørgsmålet, hvad er det, vi har sendt? Udfordringen består i Danmark, så skal næsten alle erhvervsdrivende betale moms. Så lad os sige, at du solgte en marketingydelse. Så vil du kommunikere til kunden, jamen det koster 10.000 kroner. Ex-moms. Så når du rent faktisk sender din faktura, så er fakturaen jo på 12.500 kroner. Det er jo fint nok, fordi dem, der skal betale en regning, de skal godt nok betale dig 12.500 kroner, men de 2.500 kroner i moms, det får de jo tilbage. Når de bogfører den her salgsfaktura, som er deres købsfaktura i regnskabsprogrammet, så går den med i momsafregningen, og ved næste kvartal vil det komme tilbage. Og dermed så koster det jo kun 10.000 kroner. Det er præcis det samme ved Liquido. Så hvis du sender en sag ind på for eksempel 5.000 kroner, og Liquido ender med at løse den, lad os sige, at det er sket ved, at Liquido har pålagt 1.000 kroner i gebyrer, som debitor har betalt, og I er gratiskunden, og dermed så skal vi jo også have 500 kroner i succesfee. Det vil sige, at Liquido har nu tjent 1.500 kroner. Men det skal der betales moms af. Liquido vil som udgangspunkt trække den moms i udbetalingen. Så med en indtægt på 1.500 kroner, så svarer det til, at vi skal opkræve 1.875 kroner. De 375 kroner i moms trækkes i udbetalingen. Alternativt kunne vi jo godt have sendt en regning på de 375 kroner, som du faktisk skulle betale, men det oplever vi bare meget forvirring omkring og gør folk sure. Derfor så trækker vi som udgangspunkt momsen før udbetalingen. Når du så bogfører dette bilag, så vil du jo kunne få det her refunderet i din moms. Så det koster dig ikke flere penge. Det eneste betyder, det er bare, at det skal bogføres, og dermed får du de penge tilbage i moms. I næste video, der kan du se, hvordan man så rent faktisk bogfører dette bilag.